er sjovt. Det er fandme ikke sjovt at blive kaldt alt muligt. For eksempel jordbærhjelm. Mine øjne er små og røde, og min hud er bleg. Alle siger, at jeg er albino. Ingen synes, jeg er sej. Men når det bliver tirsdag, kan I ramme mig. Jeg kæmper med papsvær i et farligt leg. For jeg spiller rollespil i den mørke skov. Du må ikke være med, før du får lov. Og jeg plukker trolde ned med mit papgevær. Pas på min enmandshær. Det er ikke sjovt at have 11 fingre og mega gangbesvær. Folk de glor, men smiler til mig. Jeg ved, de synes, jeg er sær. Men når det bliver tirsdag, kan I ramme mig. Jeg kæmper med papsvær i et farligt leg. For jeg spiller rollespil i den mørke skov. Du må ikke være med, før du får lov. Og jeg plukker trolde ned med mit papgevær. Pas på, jeg har et sværd. Ja, jeg spiller rollespil, jeg har brynje på. Er du bange, kan du bare gå. Jeg kaster med håndgranater og jeg tryller dig. Så vis respekt for mig. Kom nu. Bare en lille smule respekt. Et kram. En klapsalve. En hånd. Kom nu! Den åbne kanal. Her i går så er jeg nede ved havnen for at kaste snøren ud. Så fangede jeg fandme en gummistøvle. Har I nogensinde kendt noget magen til? Den måde jeg laver pandekager på, det er at jeg tager en pose slik og putter ned i en skål. Det er det jeg kalder for pandekager. Hvis man blander vand og salt, så bliver det til brød. I min perfekte drømmeverden, der skulle ens hverdag være arbejde og søvn, og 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 lidt ringridning. Hvis man blander vand og salt, så bliver det til glas. Hej. Hej. Har du problemer med armsved eller fodsved? Ja, sådan lidt. Så vask dig. Den åbne kanal. Hvad hedder det? Sidst jeg kom over til min tandlæge, så sagde han, hvad fanden har du lavet med de tænder, du går rundt med?
det sagde jeg. Så sagde jeg, det ved jeg fandme da ikke. Så sagde han bare, de skal fandme væk, de tænder. Dem kan du fandme ikke gå rundt med. Så sagde jeg, hvad? Nej, du skal fandme ikke tage mine tænder væk. Du skal ikke. Jo, sagde han så. Nå, sagde jeg så vil han tage de tænder væk. Så skal jeg sige mig lov, for der gik ikke så lang tid før jeg sagde, nej, du skal fandme ikke tage de tænder væk. Det koster en formue. Nej, sagde han så. Det gør det slet ikke. Nå, så gør det.